Mit fyrværkeri 2011-2012. Vi starter med et bomberør, som vi fik med i et sortiment, Grand Cru bomberør, som vi købte i Harald Nyborg. Ja, og så købte vi 7 bomberør fra T. Hansens Restsal. Sådan et lidt større et her. Og så er der et mellem her. Og så er der 4 små. 2 af dem ligger her. Og så ligger det samme antal herover. Så går vi over til, starter med småraketterne her lidt. Så er der, vi købte et baltisk sortiment i T. Hansen. Der er 5 raketter i. Og vi har så fyret den ene af. Og de 2 andre de ligger herover. Vi købte også en pakke stævnsklint. Der er 12 i. Der har vi så fyret 6 af. 3 af dem ligger der. Og de 3 af dem der ligger her. Så har vi også været i Japan og købt noget fyrværkeri. Vi købte 4 Airstrike raketter. 2 af dem ligger der. Og de andre ligger derovre. Så var vi til Hansen, og så købte vi nogle flere raketter, nogle mængderaketter. En 2,5 tommer. Og der ligger, dem købte vi 2 af. Og så ligger der så 2,5 tommer Grand Cru raketter her. De følger med i sortimentet med bomberørene og det. Så er der en Fireworks 2,5 tommer. Dem har vi også 2 af. Der. Og så købte vi 4 Aalborg Chrysanthemum raketter. Det er en 3 tommer raket. Dem købte vi så 4 af. Og så har vi købt 2 mængderaketter også fra T. Hansens Restsal. De er også rimelig store. Og så er der 2 fra Fireworks 3 tommer. Og så købte vi T. Hansens egne Nimjing-raketter. Også en 3 tommer. Og en stor raket for deres Restsal også. En Fireworks raket. Og en Capella derovre for Hjem og Fix. Også meget stor. 62 gram krudt i. Og så er der en Østerlars her. Det er en 4 tommer. Den købte vi i Harald Nyborg. Så går vi over til batterierne. Det her det er også for T. Hansens Restsal. Det er et Indus 24 skuds. Der er 460,9 gram i. Det tror vi også er meget fedt. Så er der et Phoenix her. Det har vi 2 af. Det er et 64 skuds med 500 gram krudt i. Det fik vi for 160 kroner. Normal pris, det var cirka 500 kroner eller sådan noget. Så det var rimelig billigt. Så derfor købte vi også 2 af dem. Det andet står herovre. Så har vi et vinkelskuds fra Grand Cru. Også med i en af sortimenterne vi købte. Det havde vi også sidste år. Og det kan klart anbefales. Det er virkelig et godt batteri. Selvom det kun er 16 skuds. Så står der heroppe 3 fontæner fra Fireworks. Ja. Så er der et lille 16 skuds Grand Cru, som også følger med i sortimenterne. Og så er der et lille batteri fra også T. Hansens Restsal. Det er 25 skuds med 144 gram krudt i. Så er der et Dallas her. Det er et 25 skuds. Ja, fra T. Hansen af. Og så er der et Grand Cru herovre mere. Et 25 skuds. Og et Grand Cru herover også. Det er så et 28 skuds batteri. Og alle de her Grand Cru batterier, dem købte vi med samlet. Altså et sortiment samlet. Så går vi ned til de lidt større batterier. Her er der Aalborg Chrysanthemum batteri, 49 skuds. Her er der 690 gram krudt i. Så det er jo rimelig stort. Det gav vi 500 kroner for. Så er der et Japan Cube her. Der er så 1170 gram krudt i. Det gav vi 700 kroner for. Ja, altså ude i Japan. Og det kan klart anbefales. Vi har set en masse videoer inde på YouTube. Så det ser rimelig fedt ud. Det var derfor vi købte det. Og vi købte for cirka 1500 kroner i alt inden ved Japan. Så derfor der fik vi et 2 Kabum batterier med, altså nogle der. Men vi har så fyret det en af, for at teste om det var noget. Det var så alt hvad jeg havde. Nu får I lov til at se det hele igen.